Jamen, jeg tror ikke, man kan stoppe mobning 100%. Men jeg synes... Eller for mindst i hvert fald. Ja, altså, men der synes jeg, at man skal gøre det, vi gør. Gribe ind, lige så snart man oplever, at der er noget, der tenderer mobning. Men det handler jo om at have et trygt og behageligt læringsmiljø på en skole. Og det skal man skabe helt nedefra. Og det er jo sådan set den sikreste måde, ikke? Men derfor kan der jo godt opstå noget alligevel. Og så må man jo tage fat, når det viser sig, og fortælle, hvordan man vil have det, ikke? Og finde ud af, hvordan man kan hjælpe dem, der er mobbere, fordi det er jo gerne dem, der har de største problemer. Jamen, jeg tror jo egentlig, at det handler om, at man selv måske har det lidt svært. Og at at der er andre, der har det sværere end en selv, at det gør det ligesom nemmere at bære. Så man hakker nedad i systemet, kan man sige. Men det der jo så også ligger i det kan være en gruppekultur, som har udviklet sig meget negativt. Altså at der er en gruppe typisk lidt ældre, fordi jeg vil ikke sige, at man mobber i børnehaveklassen, fordi der ved man ikke rigtig, hvor ondt det kan gøre, det man gør. Der har man ikke samme refleksionsniveau, som man har, når man bliver ældre. Der er man jo i virkeligheden godt klar over, at man er ond. Der er man noget mere ureflekteret og handler mere impulsivt som lille. Så jeg vil sige, mobning er jo ikke noget, vi ser i 0. klasserne. Jeg vil sige, der kan der godt være nogle tendenser til nogen, som kan være altså for grove i deres måde at være på. Men det er jo mere med, at de slår løs på nogen, eller de kører rundt og driller en hel masse for at skabe noget opmærksomhed, ikke? Men altså årsager til mobning, dem er der jo mange af. At være mobber er jo bestemt ikke nogen, der har det godt med sig selv, og som har deres selvværd i orden. For elever med unge mennesker, børn med selvværd i orden, de mobber ikke. Det har de ikke brug for. Men det er et bredt spektrum af mennesker, der kan finde på at mobbe. Jamen det er jo, som jeg siger, dem, der ikke er blevet... Har det svært. Ja, som har det svært, og som ikke er blevet værdsat for den, de er. Og som tænker, at der er andre, man kan... At man ligesom hæver sig selv, hvis man får fremhævet nogle andres mangler. Vi har jo alle sammen mangler. Ja. Og så hvis man peger på de andres mangler, så bliver ens egne måske ikke så tydelige. Det er jo den primitive mekanisme, der er i spil, ikke? Altså konsekvensen er jo typisk det, at man i første omgang, hvis man finder ud af, at der foregår mobning, så bliver forældrene jo inddraget med det samme, elevens forældre. Og det er jo vigtigt, at de i den sammenhæng medvirker, sådan så man får stoppet det. Fordi hvis de får øjnene op for, hvad der sker, så vil de jo typisk hjælpe med på at få ændret den kurs. Det kan ske, at de ikke er enige, eller at de mere eller mindre synes, det er lidt okay, og så er det rigtig svært at gøre noget. Men konsekvensen er jo den, at man dels får involveret sine forældre, men det kan også være, hvis det er særlig groft, at man kommer hjem på en tænkepause. Ja. Fordi I ved jo, at det sker, at vi bortviser elever. Det er sjældent, men det sker. Det er sådan den hårdeste straf, jeg overhovedet
sætte i værk, det er, at man ikke må komme her. Der er nogen, der tænker, at det er da fedt, så får jeg en fridag, men sådan bliver man bare sendt over på en anden skole, eller hvad? Nej, det gør man ikke. Man bliver sendt hjem med besked om, at man ikke må komme, ikke? Og så med arbejde, man skal lave, skolearbejde, ikke? Men det der jo er grund til, at det opleves som straf, det er, at man faktisk ikke må komme. Det er jo noget andet, hvis man får en fridag, som man selv vælger, eller man har en fridag. Sådan en dag, det er jo en hurradag. Det er en dag, hvor man ikke må være der. Bestemt ikke. Det er noget, der påvirker alle, også de sejeste, at de ikke må komme. Jamen, det kan jo give sig udslag på to måder, ikke? At man kan blive indadvendt, eller man kan blive udadvendt, og begge dele vil nok vise sig meget ekstremt. Men der er jo mange, der går og putter med det. Og som jeg har da oplevet, at en forælder fortalte mig, at efter at barnet var gået ud i skolen, at vedkommendes datter var blevet mobbet i 6. klasse. Og det er jo rigtig skidt at få den besked, fordi det vil sige, at der er noget, vi ikke har holdt øje med, eller ikke fået øje på. Og det vil sige, at det er en, der har været meget stille med det, og gået helt stille med det, fordi der er jo nogen, der tænker, det er pinligt, at jeg bliver mobbet, jeg må hellere lade være med at sige det til nogen. Hvor den eneste måde at kunne gøre noget ved tingene på, det er, at man er åben omkring det, og man beder om hjælp hos en voksen. Og det er jo også en del af det, der er væsentligt for at få en antimobbekultur, eller en trivselskultur, det er, at man er åben, og man tør sige tingene. Man har et godt forhold til sin lærer, så man kan komme og sige, jeg har det på mig til. Eller at man holder øje med hinanden som kammerater, ikke? Men man kan se det ved typisk, at eleven bliver ikke tør sige noget i skolen, bliver helt stille. Eller at man selv begynder at mobbe måske, og bliver meget udadreagerende og bliver en ubehagelig type, fordi det er jo en måde at holde problemerne fra døren, ikke? At så kan man selv gøre det samme. Og det er jo en ærgerlig spiral at få startet, fordi det er jo i hvert fald den måde, vi får en skole til at køre den forkerte vej på. Ja, det har vi. Vi har, alle skoler skal have en antimobbehandleplan, hedder den. Her på skolen kalder vi det en trivselshandleplan. Det synes vi er et bedre ord. Og den indebærer sådan en helt fast struktur i forskellige indsatser, man skal lave på forskellige klassetrin. Og så ligger der også en handleplan i forhold til, hvis der sker noget af den karakter som mobning, hvad er det så, man kan sætte i værk. Og det kan alle elever gå ind og se på, eller? Ja, I kan finde den inde på hjemmesiden. Det kan jeres forældre også. Det er en del af skolens ordensregler. I ved, at vi har 3 værdier her på skolen, og det er læring, trivsel og respekt. Og det er de nøgleord, vi bruger som ledende i vores måde at holde skole på. Ikke? At I skal lære noget, I skal have det godt, og I skal have respekt for hinanden og jer selv og for skolens ting. Ikke? Så det er de nøgleord, vi arbejder ud fra, og det er også nøgleord, der kan være med til at befri os.